Herovre er der en stor varan i Asien-kuplen i Randers Regnskov. Den er nok den er over 2 meter lang fra halespids til næsetip. Den bevægede sig lige før. Herovre er der en fætter til den, som er aktiv. Hvis det er kommodevaraner, så har de et giftigt bid. Deres jagtstrategi er den, at de bider deres offer, og så trækker de sig tilbage og venter måske et par dage, indtil der er gået betændelse i bidet, og offeret bliver svækket. Og så først da, så går de ind og dræber. En temmelig ekstrem strategi. Det er ligesom slanger, koldblodede dyr, så de er ikke i den grad afhængige af en konstant fødeoptag, konstant forbrænding for at holde kropstemperaturen. De er meget mere økonomiske, hvad føde angår end varmblodede dyr, pattedyrene. Det betyder så til gengæld, at de er meget afhængige af omgivelsernes temperatur. Hvis det bliver koldt om natten, så bliver de sløve og inaktive. Jeg ved ikke, hvad det er, den laver med tungen der. Man kan se, det er sådan en tvetunge, den har. Krybdyr. En varan. Ja, det er en komodo-varan fra Komodoøerne ud fra den afrikanske kyst. De spiser gerne unger af egen art, så de er ikke kredsende. Den er åbenbart på jagt efter et eller andet at spise, skulle man mene. Kæmpe forstørret fireben. Det de nyklækkede unger gør, det første er det at flygte op i et træ, hvor de bliver de næste 8 måneder, indtil de er store nok til at klare sig selv. Voksne komodovaraner er for store til at klatre i træer. De kan blive op til 3 meter lange og veje næsten 100 kilo. Så det her, det er en teenager. Han er ret ligeglad med, at jeg befinder mig her. Jeg håber ikke, det går ligesom i Harry Potter, at glasruden lige pludselig forsvinder. Specielt krybdyr. Man kan forestille sig, at i den periode af jordens alder, inden dinosaurerne uddøde, at der har været et væld af varaner, ligesom den her, og større. Krybdyrene er blevet totalt decimeret under den sidste masseudryddelse. Det er nok for 70 eller 80 millioner år siden, at dinosaurerne forsvandt. Komodovaranerne overlevede på Komodoøerne, hvis nok ud for Afrika. Meget fremmedartede dyr i forhold til vores pattedyr standard. Komodo, varan, Randers Regnskov.